God sabbat til jer. Der var en enkelt dansk svar og en amerikansk svar. God sabbat til jer. Åh, hvor er det dejligt at høre, at I også ønsker mig en god sabbat. Det er en glæde for mig at være sammen med jer her i Adventistkirken i København. Jeg kommer jo her som gæst, men alligevel føler jeg mig også lidt hjemme, taget i betragtning af, at jeg jo hørte til menigheden for år tilbage her. Men det er dejligt at være sammen med jer, kan tilbede Gud sammen, og jeg har privilegiet at dele Guds ord med jer i dag. Det er i det hele taget et privilegium, jeg nyder meget, at have muligheden for at rejse rundt og dele Guds ord med mennesker. Jeg kommer lige hjem fra Sverige i går aftes, hvor jeg har været på en bibelskole og undervise et helt hold unge mennesker i Åbenbaringens bog en hel uge, for at udruste dem til mission, for at udruste dem til at dele budskaberne for vores tid med andre mennesker. Og i dag, så har jeg også tænkt mig at dele et budskab, der berører tema for Åbenbaringens bog. For hele mit hoved er fyldt med Åbenbaringens bog for tiden. Så jeg har lyst til at dele noget med jer, som Gud har lagt på mit hjerte, som jeg tror vil være til velsignelse for os alle sammen her. Samtidig så er det også fortsættelsen på en tale, som jeg holdt sidst, jeg var her. Jeg var her engang i sommer. Nogle af jer kan huske den, der blev nikket et par steder, hvor vi så på den her store kamp mellem godt og ondt. Og vi så på temaet om, hvordan kan det være, at Gud kunne knuse slangens hoved, når han kun kan bruge kærlighed som våben. Og vi så, hvordan at Jesus, der dør på korset, vinder kampen med kærlighed i universet. Og nu skal vi så i dag se lidt på, hvordan at jeg tror, at Bibelen åbner for os, hvordan kampen vil udspille sig her på jorden i endens tid. Så vi skal berøre nogle temaer fra Åbenbaringens bog, kapitel 13, i dag. Og jeg håber, I har lyst til at finde jeres bibler frem og slå op og være med på den rejse i Åbenbaringens bog. Lad os holde en bøn sammen, og inden vi går til Guds ord. Kære far i himlen, jeg takker dig så inderligt for, at vi kan være i dit hus i dag. At vi kan studere og læse dit ord. Kære far, vi anerkender, at vi har brug for visdom fra himlen for at forstå dit ord. Og vi inviterer dig til at være sammen med os her. Til at du må inspirere os. At du må vække os op. At du må lade os forstå dit ord. Men endnu mere så beder vi om, at vi må få en større kærlighed til dig. Og en længsel efter at følge Jesus Kristus af hele vort hjerte. Jeg beder om, at du må skabe den vækkelse i os i dag. I det vi studerer dit ord. Vi beder i Jesu navn. Amen. Hele den store stridskamp, kampen mellem godt og ondt, centrerer sig omkring Guds karakter. Hvem er Gud? Og vi ser, at helt fra begyndelsen af, der har Satan haft en plan med at prøve at lede os væk fra at se det sande billede af, hvem Gud er. Jeg vil læse et citat fra jer, eller for jer fra en bog, som er skrevet af Ellen White, hvor hun skriver: helt fra begyndelsen af har det været Satans plan at få mennesker til at glemme Gud, så han kunne sikre dem til sig selv. Hvordan? Derfor har han søgt at misrepræsentere Guds karakter for at lede mennesket til at elske en falsk opfattelse af ham. Han prøver altså at misrepræsentere det sande billede af, hvem Gud er. Han prøver at misrepræsentere Guds sande karakter, så at vi bliver ledt fra det sande billede af, hvem Gud er, og til en falsk efterligning i stedet for. Hold fast på det i jeres hoved, for det bliver hovedtemaet for i dag. Hvordan kan vi så kende det sande billede af Guds karakter? Jo, det var blandt andet lige præcis en af grundene til, at Jesus kom til denne jord. I Kristus, der ser vi billedet af, hvem Gud er. I Kristus, der ser vi et billede af Guds sande karakter. Jesus kom til denne jord for at gøre Guds karakter kendt, at vi må kende Gud. Jeg kunne tænke mig at tage jer med til Johannes evangeliet, kapitel 17. Johannes evangeliet, kapitel 17. Jeg håber, I har en bibel med i dag. Vi skal læse grundigt i den. Johannes evangeliet, kapitel 17. Ellers er der bibler her eller nede bagved. Johannes kapitel 17. Du kan også se ved en venlig sidemand, der kan slå op. Johannes evangelie kapitel 17. Der læser vi i vers 3, der står her: og dette er det evige liv. Er der nogen af jer, der ønsker evigt liv? Ja,
Dette er det evige liv, at de kender dig, den eneste sande Gud, og ham du har udsendt, Jesus Kristus. Det evige liv er at kende Gud. Det evige liv er at kende ham. Jesus kom herned for at gøre Gud kendt, og det evige liv findes i at kende ham. Det her ord for at kende, det udtrykker mere end blot en intellektuel viden om. For Satan ved også, hvem Gud er, og kender også til Jesus Kristus. Men det at kende Gud her i den her tekst illustrerer en nær intim forbindelse. En relation med, et forhold med. Det evige liv ligger i, at vi har et forhold og nær relation med den levende Gud, med Jesus Kristus. Og vi tilbeder Jesus, som døde for os, men ja, mere end det, han opstod igen, og han er levende i dag i himlen og tjener vores sag i den himmelske helligdom. Halleluja, pris Gud. Vi tjener en levende frelser, der ønsker en levende forbindelse med dig og mig i dag. Og han ønsker at forvandle og forandre vores liv og forme os efter sit billede. Den salve relation med ham kan gøre det, og det alene. Ellen White siger, at at kende Gud er at elske ham. Elske Jesus Kristus. At kende Gud og at elske ham. Når vi kender sandheden om Guds karakter, så vil vi elske ham. Prøv at gå med mig til Johannes evangeliet, den her gang kapitel 1. Det første kapitel i Johannes evangeliet. Og vi ser, at det her, det var netop noget af den mission, Jesus kom her til jorden for at gøre. Der hvor Satan har prøvet at misrepræsentere Gud, der kommer Jesus for at vise os sandheden om, hvem Gud er. Johannes evangeliet kapitel 1, der står i vers 1. Er I med? Der er stadigvæk et par bibler, der er bladret. Jeg tror, vi er der nu. Johannes evangeliet kapitel 1, vers 1. I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Hvem er det her, som der er tales om her? Det her ordet. Det er en person, det er en ham. Vers 14. Og ordet blev kød og tog bolig iblandt os. Jesus bliver kød og tager bolig midt iblandt os. Og lad os lige stoppe i verset her. Jesus kom fra himlen og valgte at blive menneske på den her jord blandt os, for at vise Guds karakter, hvem han virkelig er blandt mennesker her på jorden. Han kom for at dø i dit og mit sted, for at åbenbare Guds uendelige kærlighed for os alle sammen blandt os. Hvilket privilegie. Tror du Gud, han elsker dig? Amen. Lad os læse vers 18. Lad os lige springe til vers 18. Ingen har nogensinde set Gud. Det er vores udfordring. Vi kan ikke se Gud fysisk. Men så står der. Den enbårne, som selv er Gud, og som er i faderens favn, er blevet hans tolk. Når vi ser på Jesus, så ser vi Gud. Der står her, at han er blevet hans tolk. Det her ord for tolk, det betyder egentlig i den oprindelige tekst, at folde ud eller bekendtgøre. Jesus kom for at folde Guds karakter ud, for at bekendtgøre, hvem Gud er blandt os. Lad os gå tilbage til vers 14. Her ser vi det samme. Og ordet blev kød og tog bolig iblandt os, og vi, hvad er det næste ord, der står? Og vi så hans herlighed. En herlighed, som den enbårne har den for faderen, fuld af nåde og sandhed. Jesus ønskede, at vi skulle se Guds kærlighedskarakter. Hans karakter fuld af nåde og sandhed. Der hvor Satan har søgt at misrepræsentere Guds karakter som en streng dommer, som en der ser ned på mennesker, som en, der ønsker at straffe, som en, der ønsker at udrydde, der siger Jesus, jeg ønsker at vise Guds kærlighed, hvem han er, fuld af nåde og sandhed. Han ønsker åbenbart faderens herlighed. Herlighed. Det er sådan et fancy religiøst ord, som vi kunne sige, han ønskede at åbenbare Guds karakter. Hans karakter. Venner, når vi ser Jesus og kigger på hans liv i evangelierne, når vi studerer Guds ord og ser, hvem Jesus var blandt mennesker, rør det ikke jeres hjerte? Vil I ikke ønske, at han levede sammen med ham og erfarede, hvem han var? Jeg vil sådan ønske, at jeg havde set, hvordan at Jesus han helbreder mennesker, som var i fysisk lidelse og nød.
Hvordan Jesus, han, folk der var mismodige af syndens byrde på deres skuldre og mødte fordømmelse blandt mennesker, dem rejser han op af synden og giver et nyt liv. Jeg ønskede sådan at kunne erfare mere, når jeg læser omkring Jesus, hans barmhjertighed mod mennesker, hans kærlighed mod mennesker. Hvordan han kom for ikke at blive tjent, men for selv at tjene, så varmer det mit hjerte. Han viser os, hvem Gud virkelig er, i modsætning til det billede, som Satan prøver at give os af, hvem Gud er. Læg mærke til, der står, vi så hans herlighed. Det er ved at se på Jesus, ved at holde øjnene på ham, at vi skuer, hvem Gud er, og erfarer, hvem Gud er i vores liv. At vi ser på Jesus, at vi kender Gud. Lad os gå til kapitel 8 i Johannes evangeliet. Kapitel 8 i Johannes evangeliet, for der står noget om, hvordan vi mere fuldt kommer til at se Gud. At vi mere fuldt kommer til at kende Guds karakter, hvem han er. I Johannes evangeliet kapitel 8, der siger Jesus noget, som kan virke lidt underligt. Han siger i vers 21, atter sagde han til dem, jeg går bort, og I skal lede efter mig, men I skal dø i jeres synd. For hvor jeg går hen, kan I ikke komme. Hvorfor siger Jesus, I skal dø i jeres synd? Lad os prøve at gå til vers 24. Jesus forklarer, han siger, derfor sagde jeg til jer, I skal dø i jeres synder, for hvis I ikke tror, at jeg er den, jeg er, skal I dø i jeres synder. Kan I se, det er fuldstændig essentielt for os at forstå, hvem Gud virkelig er i Jesus Kristus. At kende Kristus er nøglen til, at vi kan blive friet fra vores synder, at vi ikke behøver at dø i vores synder. At kende sandheden om, hvem Gud virkelig er. Jesus, han giver os et billede af, hvordan kan vi kende mere fuldt ud, hvem Jesus er. Vers 28. Jesus siger, når I får ophøjet menneskesønnen, der skal I forstå, at jeg er den, jeg er, og at jeg intet gør af mig selv, men som faderen har lært mig, sådan taler jeg. Hvad er det, Jesus taler om her, når han siger, når I får ophøjet menneskesønnen? Hvad er det for en begivenhed, Jesus refererer til? Han refererer til korset. Jesus hængende på korset er det fuldendte udtryk af Guds uendelige kærlighed. Det er der, Jesus siger, det er først der, at vi forstår, hvad Gud han virkelig er. Det er først der, vi fuldt ud begriber, hvem Gud virkelig er. I det, vi ser på Kristus hængende på korset for dig og mig, at han var villig til at give sit liv for at frelse en synder. At han var villig til at komme fra himlen herned og give sit liv for at frelse dem, han havde skabt, men som havde valgt en anden vej. Ser du på Jesus hængende på korset for dig? Når du er modløs i dit liv, se på Kristus hængende på korset for dig, og du vil få mod og styrke. Hvis du tvivler på Guds godhed og noget mod dig i dag, se på Jesus Kristus hængende på korset for dig. Hvis du har byrder på dine skuldre i dag, kom til korset og læg dine byrder ved korset. Se på Kristus hængende der for dig. Hvis du er i trængsel i dit liv i dag, kom til Kristus, se på ham, hvad han har gjort for dig. Der ser du en medlidende frelser, der ønsker at give håb, mod, trøst, kraft og styrke til vejen frem. Vi ser, hvem Gud virkelig er, og hvordan han ønsker at tjene dig. Jeg er glad for, at der er et halleluja. Pris Gud. I det, vi ser Guds karakter i Kristus, der vil vi elske ham. Vi vil blive draget til ham. Jesus siger, når jeg bliver ophøjet, så vil jeg drage alle til mig. Og med det omtaler han hans død. I det vi skuer Kristus på korset, der vil vi blive draget til ham, fordi vi ser Guds kærlighed. Og som Jesus siger, vi elsker, fordi han elskede os først. Hans kærlighed til os drager os til, at vi elsker ham tilbage for alt, hvad han har gjort for os. Kan I se det essentielle i at se på Kristus, hans kærlighedskarakter, hvem Gud virkelig er i modsætning til Satans misrepræsentationer? Der er et andet sted, hvor vi også ser Guds herlighed, hans karakter. Måske husker I tilbage, og jeg vil ikke tage mig tid til at læse det. I 2. Mosebog,
der stiller Moses et spørgsmål til Gud. Han siger, Gud, lad mig se din herlighed. Hvad er det, Gud viser Moses? Han siger, jeg vil vise dig min herlighed. Og Gud udbringer sit navn, og i den kontekst får Moses de 10 bud. Gud, han er skaberen af hele universet, og han har en grundlov. Han har en grundlov, som repræsenterer hans regeringsform. En grundlov, som viser, hvem han er. En grundlov, hvor hele hans rige er bygget på hans kærlighedskarakter, Guds lov. Vi ser, at i Kristus og hvad han har gjort for os, der ser vi Guds herlighed. I Guds lov, i hans 10 bud, i hans perfekte grundlov for universet, der ser vi Guds herlighed. Hans kærlighedskarakter. Paulus siger for øvrigt, at kærlighed er lovens fylde. Jesus siger selv, at grundlaget for hele loven er, at kærligheden til Gud og kærligheden til næsten. Det er en kærlighedslov, en åbenbaring af Guds karakter. Så lad os komme tilbage i vores hoved til den store stridsperspektiv, kampen mellem godt og ondt. Hvis du var Satan, og du vidste, at mennesker, der ser Guds herlighed, vi blev draget til ham og til at elske ham, præcis det, som Satan ønskede ikke skulle se ske. Hvad ville du så gøre? Du vil føre krig mod lige netop de ting, hvor det er, vi ser Kristi tjeneste for os og ser Guds herlighed. I Kristi tjeneste og i hans lov. Er det ikke rigtigt? Du vil prøve at drage os opmærksomhed væk fra den sande erfaring og levende erfaring med Gud til noget andet i stedet for en falsk kopi. Lede vores opmærksomhed væk fra det, den levende Gud, som alene kan forandre os. Og det er jo præcis det, som vi ser, at Satan ønsker at gøre med antikristi endens tid. Lad os prøve at gå til 2. Thessalonika kapitel 2. 2. Thessalonika kapitel 2. Er I med mig så langt? Ja, der bliver nikket rundt omkring. Pris Gud. 2. Thessalonika kapitel 2. Vi skal se lidt på grundlaget, som ligger bag den her kamp, som kommer til at udspille sig på en meget virkelig måde her i endens tid. 2. Thessalonika kapitel 2. Her der bliver der talt om antikristmagten. Antikristmagten. Og der står her fra vers 3, 2. Thessalonika 2 fra vers 3, der står, lad ingen på nogen måde forlede jer, siger Paulus. Paulus er nervøs for, at der er nogen, der kan forlede os. Noget, som kan lede os væk fra det oprigtige og rene forhold til Kristus. Pas på, siger han. Hvad er det? Først skal nemlig frafaldet komme, og lovløshedens menneske åbenbares fortabelsens søn, det er antikrist. Modstanderen, som ophøjer sig over alt, hvad der hedder Gud og helligdom, så at han sætter sig i Guds tempel, og hvad gør han? Udgiver sig selv for at være Gud. Antikrist vil ophøje sig selv over Gud. Han vil tage pladsen i stedet for Gud og prøve at lede vores opmærksomhed væk fra det sande forhold til at skue Guds herlighed, men til en falsk kopi i stedet for. Han vil sætte sig selv inden for kristenheden og lave en falsk kopi i stedet for, så vores øjne bliver taget væk fra Kristus og til det i stedet for. Med andre ord, vi bliver taget væk fra den levende erfaring, som Gud havde tiltænkt, hvor vi kunne blive formet efter hans billede, til at vi bliver formet efter noget andet i stedet for. Kan I se kampen? Kampen, der kommer til at udspille sig. Vi ser det, at det vil foregå inden for kristenheden, for han vil sætte sig i Guds tempel og udgive sig for at være Gud. Det er inden for den kristne setting. Der er mange kristne, der tror i dag, at når antikrist kommer på banen, så vil vi alle sammen vide det, for det vil være en åbenlys modstander. Det vil være en, som åbenlyst vil rette krig mod Gud. Men vi ser et andet billede her, er det ikke rigtigt? Vi ser, at han vil faktisk være ikke en åbenlys modstander, men en snedig bedrager. En, som arbejder indenfra og prøver at tage pladsen fra Gud her på jorden. Er det vigtigt for os, at vi studerer det her tema, så vores øjne ikke bliver rettet på den falske fremstilling i stedet for, men på Jesus Kristus? Ja, ikke sandt? Det er derfor, vi studerer det her i dag. Det, som skulle få os til at elske Gud og have et forhold til ham, der ønsker antikrist nu at lede os væk fra i stedet for. Satan ønsker ikke, at vi skal have vores øjne rettet på Gud, at vi må elske ham. Lad os gå til Åbenbaringens bog kapitel 13 og se, hvordan det udspiller sig. Åbenbaringens bog kapitel 13.
Jeg ved, det er sådan lidt et heavy topic, men jeg håber, I synes, det er interessant at se, for jeg tror, det er relevant for os, der lever i den her tid, at vi har øjnene på Jesus Kristus, og vi ikke følger falske efterligninger, som prøver at tage vores opmærksomhed væk fra den levende erfaring, Gud ønsker at give os. Åbenbaringsbog kapitel 13 viser præcis, at Satan fører krig mod lige præcis de to ting, vi har etableret, som Gud har givet os for at vise os hans herlighed. Dyret, som stiger op af havet i Åbenbaringsbog kapitel 13, er den her antikristmagt. Det, som jeg tror, at Bibelen ligger klart og tydeligt frem som det pavelige system. Og i vers 3, der står der, et af dets hoveder var som dødeligt såret, men dets banesår blev lægt. Hele jorden fulgte dyret med undren. Så er der chance for bedrag her? Ja, det er der. Der står faktisk, at hele jorden følger dyret med undren. Lidt længere ned i teksten, så står der heldigvis på nær en lille gruppe, hvis navn står i Lammets bog. Så vi må være opmærksomme her. Hvad er det så, antikrist vil gøre? Mange vil følge det her bedrag, vers 5. Og det fik givet en mund, der talte store, bespottelige ord, og det fik givet magt til at gøre det i 42 måneder. Der står, at det vil tale store, bespottelige ord, vers 6. Det åbnede munden til bespottelser mod Gud, det spottede hans navn og hans bolig og dem, der har bolig i himlene. Her der ser vi altså, at antikrist vil tale bespottende. Vi kunne have et helt bibelstudie omkring, hvad det betyder. Men jeg vil blot drage to ting til jeres opmærksomhed. Jeg kan se, at der er nogen, der tager noter. I Markus evangeliet kapitel 2 og vers 7, der læser vi, at bespottelse er, hvis et menneske hævder at kunne tilgive synder på jorden. I Johannes evangeliet kapitel 10 og vers 33, der står der, at bespottelse er, hvis et menneske her på jorden gør sig selv til Gud. Har det pavelige system gjort bespottelse i den sammenhæng? Absolut. Prøver vi at tage Guds plads på jorden, hævder at være Guds repræsentant her på jorden. Og systemet hævder endda ikke kun at lede mennesker til Gud eller have en åndelig plads, men de siger, vi er Gud på jorden. Hævder at kunne tilgive synd? Absolut. Det er noget, som systemet hævder. Ikke blot, at de kan lede til Jesus Kristus, som tilgiver synd, men du kan gå til præsten, og han kan give dig tilgivelse for synd. Det er, hvad Bibelen kalder bespottelse. Se, der står her i Åbenbaringsbog kapitel 13, at det vil også bespotte eller føre bespottelse mod Guds bolig. Hans bolig. Hvad er det for en bolig? Er det i helligdommen, der tales om? Er det ikke der netop, at Gud har sin bolig? Lad os prøve at gå til Daniels bog kapitel 8. Daniels bog kapitel 8 åbenbarer det her lidt bedre for os, at antikristen der også vil føre krig mod helligdommen. Se, hvad er helligdomstjenesten? Hvilken formål havde helligdomstjenesten? Helligdomstjenesten var der for, at Gud ønskede at vise frelsesplanen for sit folk. Han ønskede, at Moses han skulle bygge en helligdom, så han kunne tage bolig midt i blandt dem. Helligdomstjenesten var der netop for, at Gud ønskede at være midt i blandt sit folk, for at vise dem vejen til frelse, vejen tilbage til ham. Det var helligdomstjenestens formål. Og vi ser, at når Jesus kommer herned, vi læste i Johannes evangeliet kapitel 1, vers 14, at lige så vel som at Gud sagde, at de skal bygge mig en helligdom, så vil jeg være midt i blandt dem og vise dem frelsens vej tilbage til mig. Så kom Jesus og tog bolig midt i blandt os. Ordet er, at han tabernaklede. Jesus, han er opfyldelsen af den her helligdomstjeneste, hvor Jesus kommer og tager bolig midt i blandt os, giver os frelsen og vejen tilbage til Gud. Men her der får vi at vide, at antikrist vil føre krig mod lige netop den tjeneste, som Jesus gør for os, for at lede os tilbage til Gud. Lad os prøve at se i Daniels bog kapitel 8. Her står samme kontekst. Daniels bog kapitel 8 og vers 11, der står der her om antikristmagten. Det tiltog sig magt helt op til fyrsten for Herren, og det daglige offer blev frataget ham, og hans grundfæstede helligdom blev vanæret. Kan I se, det er helligdomstema her. Dets hær blev på forbryderisk vis stillet op for at hindre det daglige offer, og det kastede sandheden til jorden, og det havde held med, hvad det gjorde. Der står her, at der ville blive ført krig mod det daglige offer, står der i min bibel her.
To gange står det nævnt, at det, som antikrist vil gøre, er at føre krig i kontekst af helligdommen mod det daglige offer. Det her ord, som er oversat i min bibel for offer, det eksisterer ikke i grundteksten. Det er noget, som oversætterne har indsat her. Så der står egentlig bare, at han vil føre krig mod det daglige. Hvad er det daglige i helligdomstjenesten? Hvor foregik det daglige i helligdomstjenesten? Der var noget i forgården, bliver der sagt, og var der en del mere? I det hellige i helligdommen. I forgården, hvad er det, vi oplever der? I forgården er det jo netop der, hvor det er, vi ser, at det var et billede på, at Jesus Kristus gav sit liv, for at vi kunne få tilgivelse for synd. At Jesus Kristus kom for at være det stedfortrædende offer, at når vi har syndet, kunne man komme til templet. Man kunne komme med det stedfortrædende offer, som intet havde med synderens synd at gøre. Man kunne bekende sit synd over dette skyldfrie offer. Og det døde i vores sted, og vi kunne gå fri hjem. Pris til Gud. Der er en vej til tilgivelse. Jesus er opfyldelsen heraf i det, han dør for os. At han gav sit liv for os, for at vi kan få tilgivelse. Når vi kommer til Gud med anger og bekendelse, så vil han tilgive os, vi kan gå fri hjem. Pris til Gud for det. Men her der står der, at antikristmagten vil føre krig mod lige netop det, den gerning, som Jesus gør for os. Hebræerbrevet fortæller os, at Jesus er offret én gang for alle, for at give os tilgivelse for synd. Men hvad gør det her system? Det her system påstår at ofre Jesus igen og igen ved messen. Igen og igen kan vi komme, og at Jesus bliver offret, og det er præsten, der må gøre denne tjeneste. Her der leger det her antikristlige system midlermand mellem Gud og mennesker, men vi får at vide i Guds ord, at Jesus Kristus er den eneste formidler mellem Gud og mennesker. Ham, som vi skulle have vores øjne rettet på, frelsesplanen og den levende forbindelse, som Jesus ønskede, vores øjne bliver taget væk fra det og til en jordisk efterligning i stedet for. Kan I se kampen, der udspiller sig? Hvad er der mere i den daglige tjeneste? Jo, der var jo skuebrødsbordet, et symbol på Guds ord. Guds ord. Har denne magt prøvet at føre krig mod Guds ord? Er der ting, der er ændret i Guds ord ifølge det? Er der en masse vranglærdomme, som er kommet ind der igennem det system ned igennem tiden? Absolut. Er der ført krig mod det? Absolut. Og Guds ord blev for en stor del holdt skjult for mennesker igennem hundredvis af år igennem middelalderen. Der er bestemt ført krig. Lysestagen, som stod til venstre for os, når vi kommer ind i helligdommen. Lysestagen, som jo netop er et billede på, at vi kan være lys til verden ved Helligåndens kraft. Igen den levende forbindelse med Jesus Kristus, hvor han kalder os til at være lys i verden, for han er verdens lys. Der siger det her system, det er kun os, der kan formidle og fortolke Bibelen. Frelsen bliver kun formidlet igennem os. Røgelsesalteret, som symboliserer bønderne. Men røgelsen ved røgelsesalteret symboliserer Kristi fortjenester i det, hvor bønder stiger op til Gud. Men pludselig siger det her falske system, du kan gå igennem andres fortjenester. Du kan gå igennem andre helgener og deres fortjenester, for at det kan anbefale dig frem for Gud. Er der ført krig med lige præcis det daglige? Lige præcis den tjeneste, som Jesus gør for os, er der ført krig imod? Netop for, at vi skal få vores øjne væk fra den sande fremstilling af Kristus, Guds karakter, hans herlighed, og til en falsk efterligning i stedet for. Gud er ikke imod mennesker, men han taler imod systemer, som tager pladsen fra ham, så vores opmærksomhed bliver taget væk fra vores levende relation med Jesus Kristus og til noget andet i stedet for. Det slukker vores kærlighed til Kristus, når det er, at vi får at vide, at vi skal gå igennem menneskelige systemer, i stedet for, at vi kan gå til en levende frelser. Se, frelsen nås gennem Jesus Kristus og ham alene. Er der en anden ting, som antikrist også vil føre krig imod? Vi kunne bruge hele dagen på at studere de her ting, men lad os prøve lige at bladre en side i vores Bibel og gå til Daniels bog kapitel 7. For der var Daniels bog kapitel 8 åbenbarer for os, at antikrist vil føre krig mod helligdomstjenesten, så ser vi i kapitel 7, at antikrist også ønsker at føre krig mod noget andet.
Det kunne vi også se i åbenbaringens bog. Den sidste del af åbenbaringens bog, kapitel 13, viser os klart og tydeligt, at i endens tid vil der være en kamp mod menneskebud i modsætning til Guds lov. Det er det, som vil udspille sig i endens tid. Og her i Daniels bog, kapitel 7, ser vi præcis den kontekst i vers 25 omkring antikrist. Der står her, Daniels bog, kapitel 7, vers 25. Han skal tale imod den højeste og underkue den højestes hellige. Han trakter efter at ændre tider og lov, og de skal gives i hans magt en tid, to tider, en halv tid. Antikrist vil forsøge at ændre selveste Guds lov. Har de gjort det? Ja. I særdeleshed med sabbaten. Ikke sandt? Sabbaten. Netop det billede, som er givet os som et særligt tegn for, hvem vi tilbeder i kampen. Netop det billede, som er givet os, at når det er, vi tilbeder Gud på hans syvende dag sabbat, så siger vi automatisk til hele verden, jeg vælger at tilbede Gud på den syvende dag sabbat, fordi jeg tilbeder ham som min skaber og min frelser. I 2. Mosebog kapitel 20 ser vi, at Gud han siger, husk sabbatsdagen og hold den hellig, fordi jeg er din skaber. I 5. Mosebog kapitel 5, der siger Gud, husk sabbatsdagen og hold den hellig, fordi jeg har frelst dig. Når vi tilbeder på Guds syvende dag sabbat, så siger vi, Gud, jeg tilbeder dig, som er min skaber og min frelser. Netop det, som definerer, hvem vi tilbeder i kampen. Antikrist fører krig mod lige præcis det, som er tegnet på, hvem vi tilbeder. Kan I se, han ønsker at drage vores øjne væk fra den sande Gud. Hvem han er, at han er den højeste autoritet for os. At vi skylder ham alt, for han er vores skaber. At vi skylder ham alt, for han er vores frelser. Vi skylder ham vores højeste hengivenhed. Men antikrist siger, nej, nej, jeg laver en falsk efterligning i stedet for. De to ting. I Daniels bog er det Guds lov, antikrist fører krig mod. I Daniels bog kapitel 8 er det Kristi tjeneste for os, som antikrist fører krig mod. Han angriber lige præcis de to ting, hvor det er, at Bibelen fortæller os, at vi ser Guds herlighed, som vil forvandle vores. Satan ønsker at frarøve os den sande erfaring med Gud og hvem han er i vores liv. Jeg vil tage jer med til skriftlæsningen igen, som vi læste. For der er det her princip i Bibelen, hvor der står, at alle vi, som med utilsløret ansigt i et spejl skuer Herrens, og hvad er det næste ord? Herlighed. Når vi skuer Herrens herlighed, hvad sker der så ifølge det vers? Så står der det næste ord, forvandles efter det billede, vi skuer fra herlighed til herlighed. Gud ønsker at forvandle os i det, vi skuer ham. Er det ikke rigtigt, at vi bliver forvandlet efter det, vi skuer? Hvis det er, vi bruger al vores tid på fjernsynet og de ting, der er der, bliver vi forvandlet efter det? Ja, det gør vi. Hvis det er, vi bruger vores tid på at skue Kristus, hvad han har gjort for os, Guds fantastiske kærlighedslov i universet, hvordan Jesus han tjener os, og hvordan han er en daglig følgesven og ven og vores frelser, vil det forvandle os? Ja, det vil forvandle os. Vi vil komme til at ligne ham mere og mere. Vi vil komme til at afspejle hans kærlighed til andre. Det vil afspejle sig i kærlighedens tjeneste for andre mennesker. Det er den erfaring, Gud ønsker at have, men der er en magt, som ønsker at lede vores øjne væk fra det til noget andet i stedet. Lad os ikke følge det. Lad os have vores øjne på Jesus. Det er det, der er mit hovedbudskab. Lad os have vores øjne på Jesus Kristus. Og der vil være en kamp i endens tid, som prøver at modarbejde lige netop dette. I åbenbaringsbog kapitel 13, jeg vil tage med dig til kort. Jeg er snart færdig. Men jeg kan følge jer, at I er med mig her. Åbenbaringsbog kapitel 13. Jeg skal vise jer en enkelt detalje. For åbenbaringsbog kapitel 13. Ja, jeg tror, at i åbenbaringsbog kapitel 13 vil der være netop en kamp om tilbedelse. Og ja, sabbaten vil spille en rolle der meget virkeligt. Men jeg tror, der er noget underliggende der i den her kontekst, som Gud ønsker at kommunikere til os. I åbenbaringsbog kapitel 13, der står der i vers 3, som vi læste, at de følger dyret. I vers 4, så står der, at de tilbeder dragen, og de tilbeder dyret, der havde givet, og de tilbeder også dyret. Så det vil sige, at de mennesker, der følger dyret, de tilbeder også dyret. Hvad er en af formålene med tilbedelse? Det er et ophøje, men det er også, at vores øjne og vores opmærksomhed bliver rettet på den, som vi bliver forvandlet ind til.
Hvis det er, vi tilbeder jordiske ting, så vil vi blive forvandlet efter det billede, som vi tilbeder. Og det ser vi. Fordi i åbenbaringsbog kapitel 13, dem der følger dyret, vil tilbede dyret. Og hvad ender de med at få? Der står i vers 17. Der står, at det vil ende med, at ingen kan købe eller sælge, undtagen den, der bærer dette mærke dyrets navn eller dets navns tal. Hvad vil de ende med? De vil ende med at bære dyrets mærke og navn. Hvad repræsenterer navn i Bibelen? Karakter. De vil blive forvandlet. Dem, der følger dyret, vil tilbede dyret, og de vil blive formet efter det billede og repræsentere det system. Har Gud et modsvar? Ja, i åbenbaringsbog kapitel 14, der ser vi Guds folk som en kontrast. Guds folk som en kontrast, der ser vi i åbenbaringsbog kapitel 14. I vers 3, der står der, at de synger en ny sang foran tronen, og de fire levende væsener, og de 24 ældste, og den sang kunne ingen lære, undtagen de 144.000, som er købt fri af jorden. De tilbeder altså Gud. Vers 4. Det er dem, der ikke har sølet sig til med kvinder, men er jomfruelige. De følger lammet, hvor det går. Her der ser vi altså, at Gud har et folk, som følger lammet. De følger Jesus Kristus. De har den sande forhold og relation med ham. Og de tilbeder ham, ser vi i vers 3. Hvilket navn bærer de? Lad os prøve at gå til vers 1. Jeg så, se, lammet stod på Sions bjerg, og hos det 144.000, som havde dets navn og dets faders navn skrevet på deres pande. De vil bære hans navn. De vil repræsentere Gud. Kan I se kampen? Kampen om karakter. Kampen om, hvem er det, vi følger? Hvem er det, vi bliver formet ind til? Hvad er det for et billede? Hvem er det, vi har som højeste autoritet i vores liv? Hvem er det, vi bliver formet af? Kommer vi til at ligne Jesus mere og mere i det, vi skuer ham og bruger tid med ham? Eller følger vi en falsk fremstilling i stedet for? Ellen White siger sådan her i bogen Jesu Liv. Dem, som ser Kristus, hun siger, dem, som ser Kristus i hans sande karakter, det er det, vi har talt om her, dem, som ser Kristus i hans sande karakter og modtager ham i hjertet, har evigt liv. Det er gennem ånden, at Kristus tager bolig i os, og Guds ånd, som bliver modtaget i hjertet ved tro, er begyndelsen på det evige liv. Med andre ord, vi kan tage imod det evige liv nu og her, i det vi er sammen med Kristus, har den levende forbindelse med ham, og hans ånd bor i vores hjerte. Men det er kun, når vi ser Kristus og hans sande karakter. Hvis vi skuer andre ting i stedet for, så er det det, vi bliver formet af. Men når vi skuer Kristus og hans sande karakter, så vil han tage bolig i vores hjerter. Vi vil repræsentere ham. Det er den erfaring, jeg ønsker at have. Hvad med jer? Jeg vil vise jer til sidst to bibelvers. At lige præcis de to ting, som antikrist vil prøve i endens tid at føre krig imod, det er lige præcis de to ting, som Gud han ønsker at gøre så nært for os, at han vil lægge det i vores hjerter. Gå med mig til Efeserbrevet kapitel 1. Gud han siger, jeg vil give dig en erfaring. Jeg vil give dig en erfaring, som ingen kan tage fra dig, for jeg vil skrive den i dit hjerte. Jeg vil give dig det som en levende erfaring i dit liv. Ingen kan tage det her fra dig, når du holder dine øjne på mig. Efeserbrevet kapitel 1 og vers 13, der står der. I ham blev også i Efeserne 1:13. I ham blev også i, da I hørte sandhedens ord, evangeliet om jeres frelse, det sande evangelium. I ham blev også i, da I kom til tro, besejlet med forjættelsens hellige ånd, som er pantet på vores arv. Vi er besejlet med Guds sejl ved helligånden. Kristus ønsker ved hans ånd at bo i vores hjerter. Jesus ønsker at tage bolig i dit hjerte. Fantastisk. Det gør han ved hans ånd. Han ønsker, at du skal have den levende erfaring med ham, i det vi skuer ham. Hebræerbrevet kapitel 8. Hebræerbrevet kapitel 8 og vers 10. Det er det anden sidste vers, vi skal se på i dag. Hebræerbrevet kapitel 8 og vers 10. Der står der om noget andet, Gud ønsker at ligge i vores hjerne. Der står,
Men sådan er den pagt, jeg vil slutte med Israels hus, når de dage kommer, siger Herren. Jeg lægger mine, hvad for noget? Love i jeres indre og skriver dem, hvor? I deres hjerte. Jeg vil være deres Gud, og de skal være mit folk. De to ting, som Satan i endens tid ønsker at ødelægge, for at vi skal have en erfaring med Jesus Kristus og skue Guds herlighed og blive forvandlet efter det, vi skuer. Det er præcis de to ting, hvor Gud han siger, jeg ønsker at lægge dem i jeres hjerte. Det er der ingen, der kan tage fra jer. Er det ikke fantastisk? Gud ønsker en levende erfaring med os, hvor han gør en forvandling i vores hjerte, i vores liv. Gud siger, jeg ønsker at komme helt tæt på. Jeg ønsker at bo i dit hjerte. Hold dine øjne på mig i kampen. Helligånden skal virke i dit liv og give dig en levende erfaring. Og du vil komme til at holde fast ved mine bud. I Åbenbaringens bog, kapitel 14, der ser vi Guds endetidsfolk. Og der står i vers 12, at det er dem, som holder fast ved Guds bud og troen på Jesus. I endetidens kamp, lige i konteksten af dyrets mærke, der står det her vers, at Gud vil have et folk. Og de er karakteriseret på lige præcis to punkter. De holder fast ved Guds bud, og de har troen på Jesus. Kan I se den kamp, der foregår? Venner, lad os gå efter den levende erfaring med en levende frelser. Lad os ikke blive bedraget af menneskelige systemer, som prøver at tage pladsen i stedet for. Lad os gå efter den sande erfaring sammen med Jesus Kristus. Se på Jesus. Tag ikke øjnene væk fra ham. Lad dig ikke blive draget af ting i denne verden, som holder dig fra ham. Måske der er ting i dit liv i dag, som du ved tager din opmærksomhed væk fra det sande og rene forhold til Kristus, som hersker i dit liv og ham alene. Måske der er noget i dag, som du tænker, at det her det holder mig fra at have den nære relation med min frelser, som han ønsker for mig i dag. Gå til Gud med det i dag. Bekend det for ham nu. Og han ønsker at tage det bort, for han er død for dig. Han kom her til jorden, for netop at vores synder kan blive slettet ud. Stol på hans tilgivelse og nåde. Og sig i dag, jeg ønsker, at der skal være intet imellem mig og min frelser. Jeg ønsker at se på Jesus. Er det din ønske i dag at sige, jeg ønsker at se på Jesus og holde mine øjne fastnet på ham i denne tid af jordens historie? Jeg ønsker at sige det. Pris Gud, lad os bede sammen. Kære far i himlen, vi har set et lille glimt af den kamp, som vil udspille sig her i endens tid. En kamp om, hvem vi tilbeder. Kære far, du er vores skaber, og du er også vores frelser. Du er vores herre, og Jesus kommer snart som kongernes konge og herrenes herre. Må vi den dag stå med forventningens glæde og prise Jesus og hylde ham i det, han kommer på himlens skyer for at tage os hjem. Men kære far, vi ved, der vil udspille sig en kamp her i endens tid, hvor Satan prøver at drage vores opmærksomhed bort. Kære far, lad du ingen af os blive fristet til at få vores øjne væk fra Jesus. Og jeg beder dig, kære far, om at du må give os mod og styrke og kraft til at dele budskabet med andre om, at vi må have vores øjne fæstnet på Jesus. Kære far, må vi hver især erfare den vandring og levende forbindelse, det er at have det med dig. At du vil forvandle vores liv, skridt for skridt, dag for dag, i det vi skuer Herrens herlighed. Vi beder om, at du må give os den erfaring hele vejen og føre os til den dag, hvor Jesus kommer igen. Og vi beder det i tillid til, at det værk, som du har startet i os, vil du også fuldføre indtil Jesu Kristi dag. Vi beder i Jesu navn. Amen. Jeg vil gerne sige tak til Lasse Flinker og prise Gud for det budskab, som du formidlede til os i dag. Vi skal afslutte den her gudstjeneste
med at synge sammen salme nummer 385. Og vi skal stå op, mens vi synger nærmere Herre. Og vi bliver stående under velsignelsen og vores afslutningsvers til sidst. Slutter jeg med at læse velsignelsen fra 4. Mosebog og sluthilsenen i Judasbrevet. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Og ham som forvår at værne jer mod fald og stille jer over for sin herlighed uden fejl og fulde af jubel. Den eneste Gud, vor frelser ved vor Herre Jesus Kristus. Ham være ære og majestæt, magt og myndighed. Før tidens begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Inden vi synger afslutningsverset, så vil jeg igen minde om, at der er fællesspisning nedenunder. I er alle sammen hjertelig velkommen til at deltage i dag. Jeg vil også gerne minde jer om, at den sabbaten, den 14. december, så holder vi den traditionelle julegudstjeneste og julemiddag. Så sabbaten den 14. sæt en lidt kryds i kalenderen, så I alle sammen kan komme der, som har mulighed for det. I må gerne skrive til mig med tilmelding, fordi det kan være rart at vide, hvor mange som kommer. Lad os synge vores afslutningsvers, så er det der sandt. Thank you.